Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være med i programmet for at udvikle mig som kok. Jeg synes, det er vigtigt, at når man er i et fag som for eksempel kokkeuddannelsen, at man hele tiden fornyer sin horisont, både i forhold til, hvad der er godt for kroppen lige nu, men også hvad der sådan ligesom er populært, og hvad vi skal blive bedre til. Og så synes jeg, det er mega spændende, hvis at der også var nogle kantinekokke med, for også at vise, at vi også kan. Der er mange fordomme om kokke, der arbejder i kantiner, og det er noget, jeg rigtig gerne vil være med til ligesom at slå en streg over. Ellers vil jeg rigtig gerne udvikle mig selv, og jeg synes bare, det kunne være mega fedt og mega udfordrende at være med i en konkurrence for uddannede kokke, eller i hvert fald professionelle kokke. Så ja, jeg tænker bare, det kunne være en mega fed måde at udvikle sig på, både som menneske, men også som kok, og så få et utroligt fedt netværk, og få en masse gode venner, som ligesom laver det samme som en selv, og har den store passion, som man nu engang har.